Yes. Jeg skal fortælle om potens vækst. Og potensvækst, den har forskriften f af x er lig med b gange x i a. Så vi har vores koordinatsystem. Vores punkt x og nye punkt kx. F af x. Vores nye punkt f af kx. Så vil vores konstant være k. Og så skal vi finde ud af, hvad den vokser med. Og det gør vi ved at sætte kx ind på x's plads i vores oprindelige funktionsforskrift. Det vil sige, at vi siger f af kx er lig med b gange kx i a. Yes. Og ved at bruge vores regneregler, så kan vi sige b gange k i a gange x i a. Og så for at få en mere pæn forskrift, som ligner den oprindelige, så kan vi så sige, at det er k i a gange b gange x i a. Og så ved vi, at den skal vokse med k i a. Så det vil sige, at hvis vi ganger k med vores x, så bliver vores funktionsforskrift ganget med k i a.